tv-skærm, det er han i kamp 5. Vi så ham i går i en noget lallende semifinale. Jeg vil godt garantere, at det bliver ikke helt det samme i dag, når han skal op imod Santoso. Også godmorgen til dig, Sten Skovgaard. Klokken er passeret 5, og vi er klar til den sidste sendedag for os, inden det for alvor går løs ved VM, og vi starter i mixed-double. Når du kigger ned over de 5 kampe, vi har, udover at vi jo ikke har nogen rene finaler, hvilket er glædeligt, hvad tænker du så om det, der venter os her de kommende timer? Jeg synes, der er en del gode ting imellem. Ja, selvfølgelig er det jo herresinglen, som de jo i naturligt har lagt sidst, som tiltrækker den største opmærksomhed. Spændende at se, om Lindan han kan holde Simon Santoso stangen. Det tror jeg godt kan gå ind og blive svært, men vi har jo ikke rigtig set Lindan performe på det rigtige niveau endnu. Det i går var jo ikke rigtig noget, vi kunne bruge til noget, og Santoso har været væk, men vi har set ham spille godt, så det er selvfølgelig dagens helt afgørende og helt interessante klub. Men der er også andet, altså herredobbelt synes jeg godt kan gå ind og blive interessant, den her mixed-double, så det er okay. Det bliver spændende at se, hvordan det udvikler sig. Heads, tails, what would you like? Tails? Tails it is, you won the toss. Serve, who's going to serve? Kim Hanar vælger altså Save, jeg er ikke rigtig sikker på, hun vil begive sig ud i det engelske der, synes jeg, ligesom man kunne se. Hun forstår ikke en meter. Og sådan er det. Det er Kim Hanar og Ko So-young, verdens nummer 6, og også seedet 6 i den her turnering, der altså står over på den blå side, om man vil. De skal op imod tyske Michael Fuchs og Birgit Mitchell, som har leveret flotte resultater indtil videre i den her turnering. Dem får vi formentlig en grafik på. Hvis man kigger på papiret, så fører tyskerne 2-1 indbyrdes opgør, men koreanerne, de ligger højst på verdensranglisten. Hvem er favorit? Ja, det er en helt åben kamp. Det er favorit på det her. Det er 2 par, som har spillet en god turnering. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det gør jeg ikke. Men en ting er sikkert, de spiller ikke uafgjort. Men jeg kan ikke svare. Jeg ved ikke, hvad jeg skal skyde. Det har ikke rigtig noget at bygge op på. Jeg vil sige, at jeg sender en cola til ham, der kan finde bookmakeren, der tilbyder et kryds i en badmintonkamp. Det kunne godt blive interessant. Men vi har altså 2 par, som du også siger, Sten, har performet ganske godt. Kim Hanar til højre billedet, Ko So-young til venstre, har blandt andet slået Majin og Suchian. Og stille og roligt nærmer de sig også en top 5 placering. På verdensranglisten ligger og dyster lidt med familien Adcock, om man vil. Chris og Gabby om den her 5. plads på verdensranglisten. Der er stadigvæk 9.000 point op for de her 2. Men med en sejr her, jamen, så gør de selvfølgelig et godt indhug imod den der 5. plads. Slår også Kido og Bernadette. Kido Bernadette, som jo faktisk også har leveret en ganske fornuftig turnering, selvom at det godt kan være lidt som vind. Den blæser med de 2, men specielt kvartfinalesejren over Majin og Suchian, den kan de vel godt bruge til noget, også fordi den er så sikker, som den er. Ja, men altså, vi har jo set nogle mærkelige resultater i den her uge her, ikke? Altså 2 koreanske damesingler, der tager til spillere, de normalt ikke taber til Ratchanok. Altså, det virker lidt som om, at der er en del af topspillerne, der er kommet ud og sagt, okay, der var langt til Australien, så lad os se at komme hjem hurtigst muligt. Jeg synes, der er mange, som ikke har performet. Og jeg ved ikke, hvad årsagen er, men vi skal altså huske på, at for nogle af dem er det altså tredje kamp, eller tredje turnering på 3 uger, og det er ikke så tit, de er ude i det, og det er meget. De her 2 er ude i 3 turneringer på 3 uger. De nåede en finale i Japan, så røg de i første runde i Indonesien. Det betyder, at de har haft nærmest optimale forberedelsesbetingelser op til den her turnering, Fuchs og Mitchell, så jeg kan ikke lade være med at synes, at det er lidt fantastisk, at de står i den her finale. De griber chancen, når den er der. Slår desværre for Danmark Jürgen Fischer og Christina Pedersen allerede i første runde. Og i går, hvor vi så dem imod Suchkat og Sara Lee. Suchkat, som jo så selvfølgelig er den ubekendte faktor i den ligning der. Men de griber chancen. Mitchell spiller en rigtig god kamp head-to-head mod Sara Lee. Og Fuchs, han gør vel egentlig bare, som han plejer. Er afsted fra start. Og så en god gang til hvert i badminton. Ja, altså man kan sige, efter de vandt over Fischer og Christina, så har de jo ikke slået nogen. Altså de andre par er jo ikke nogen par, som
som volder nogle problemer, og det var, synes jeg, er meget ærgerligt, at Christina og Joachim tager første runde, men det er det, der sker efter en stor succes i Indonesien. Jamen, så kommer man til næste turnering, og så er det bare ufattelig uheldigt, at man lige møder et formstærkt par, fordi jeg tror faktisk ikke, at der var nogen andre usiddede par, som Christina og Joachim kunne tage til i den første runde der. Det tror jeg ikke. Så det var virkelig uheldigt, at de lige mødte dem her. Og når man først kommer i gang med turneringen, så er man sådan tilbage igen. Men det der med at flytte og komme op i det rigtige gear, efter 2 dage efter man har vundet en fantastisk sejr vundet den, så ligesom at man så er de klar igen. Så må man heller ikke helt undervurdere rejselængden. Jakarta, Sydney, Sten, der også godt kan sidde i benene. Ja, men det er jo 9-10 timer, ikke? Så der er de ude mandag, sandsynligvis. Spiller onsdag. Og det er rigtigt, men det er mere, jeg tror, det er mere det mentale, som har været udfordret. Det var bare ærgerligt. Som skal save den her kamp i gang, som jo altså desværre er uden dansk deltagelse, men så kan man vel hæppe lidt på tyskerne. Europæisk succes, det må vel være det næstbedste. Jagter altså den første tyske sejr siden Juliane Schenk vandt i Singapore for lige præcis 2 år siden. Korea har ikke vundet i mixed-double-rækken i Super C-sammenhæng siden Swiss 2010 i Hyundai og i Hyunjung. Og det er sjovt i bund og grund, at koreanerne ikke rigtig har ramt den i mix, når man tænker på, hvordan det går. Specielt i herredobbelen og i damedobbelen går det også stabilt godt, må vi sige. Jamen, de har ikke rigtig taget den seriøst. De gange, de stillede op, så stiller de op med en mixed-dobbelt den ene gang, og en anden mixed-dobbelt den anden gang, og blandet kortene hele tiden, og der skal meget mere stabilitet til. Og nu har de ligesom fundet nogle dobbler, som de vil blive ved med at sætte sammen, og det er også derfor, at Kåre og Kim, de kommer op på den her, få en 5. sidning her, ikke? Altså, tidligere, der var det sådan lidt forskelligt, så eksperimenterede og sådan noget, det fik de ikke rigtig noget ud af. Det ser ud som om, de er blevet lidt mere fokuseret på at spille mixed-double nu, og det, hvis de er det, så har de jo gode spillere. Så. Ja, de er jo ikke dårlige, skal man lige huske. Og de har jo altså også et Asian Games her i sensommeren. Det er i september på hjemmebane i Korea. Og klart, at alle medaljer i den sammenhæng er kærkommet. Tre forskellige nationer har delt de første 7 Superserie-titler mellem sig. Her indtil videre i 2014. Kina, Indonesien og Danmark. Og en ting er altså sikkert, det er, at der bliver føjet en 4. nation til listen. 4-1. Ja, startet godt. God. Virkelig været god til at holde angrebet. Ja, der slår han der altså direkte ned, men den første duel var et meget godt bevis, hvordan han bare holdt bolden nedad på Fuchs, indtil Fuchs han dumme sig og krydset. Så slår han koden ned. Og Kim han har en god spiller. Han har en fantastisk teknik. Lidt gang i mere fjerde. Christian Rasmussen skriver, er til stede i hallen. Lidt øve, at der ikke er dansker med, når man er kommet så langt for at se god badminton. Jeg håber ikke, at han er kommet hele vejen heropfra i hvert fald. Jeg håber, han er bosat dernede. Det, vil jeg sige, det tyder hans billeder i hvert fald også lidt på, at der godt kunne jeg tale om. Eller så er det noget af en udbanetur, han har været på.
Hvis der er andre, der har spørgsmål og kommentarer, I er selvfølgelig mere end velkommen til at byde ind. Det kan I gøre på Facebook. Mere her. It's over. 5-4. Play. Når lige at få kontakt, tyskerne, så kommer der lidt af de her. Men hvis man ikke kan slå den over 3 gange i træk, ikke, så er det så, hvor man skudt point. Altså, det må man bare konstatere. Fuchserne har et smash i nettet, og derefter har de en serveturnering, som kommer tilbage, som de skubber i nettet, og så har han Michels den her, som vi så før. Altså, det var 3, det der hedder grove fejl. Så kom Korea med en kort serv. Det kan hurtigt smuldre, hvis det først begynder at gå galt. Altid garant for god attitude. Fuchs. Se den han laver der. Ideen er jo god nok, men udførelsen var knap så god, fordi mangelfuld. Der var god finte i det løft, men problemet var, at den kom lige til Fuchs, så det er ikke så svært. Så hjælper det ikke så meget. Over. 8-7. Superseriefinale før. De her 2 koreanere, det var i Indien sidste år. Tabte til Tontowi Amat og Liliana Natsir. Service over. 8-10. Det kom ikke som en chokvogn, der kom en lang serv der. 11-8 interval. Det kan også være, at han er ved at få fundet sin rolle her, Ko Sung-Jung, og sige, okay, her deroppe med Lee Jong-dae, der var en chance. Det blev ikke rigtigt til i gåseøjne andet end nummer 1 i verden og et semidårligt VM i deres optik.
sammen med sin Bike Scholle er det jo ikke blevet sådan forfærdeligt godt. Men her, der ser det ud til at køre ganske fornuftigt sammen med Kim Anna. Ja, han har også en god marker her, og det virker også som om han er... Man kan se det et par gange, og det virker også som om han har meget godt styr på det her. Det er ligesom om han... Det ser ikke ud som om presset er lige så stort, som han følte i herredoppen. Problemet, når man spiller med Legion Day, er jo, at hvis man vinder, så er det Legion Day, hvis man tager, så er det en selv, ikke? Ja. Altså, det er selvfølgelig heller ikke særlig sjovt. Det er hårdt også, man er op imod. Ja, når man vinder, så er det Legion Day og hans makker, og når man tager, så er det Ko og ikke Legion Day. Kønt er det altså ikke, det her. Det er godt lidt nok blevet mange fejl. Lidt uskønt start, vi har fået. Hvor er det godt slået. 10-11. Lige når han tror, han var kommet ud af problemerne, så får han sådan en der. Og så kommer der sådan en der, så er de oppe på lige igen. Ja. Tyskerne. 11-all. I bevægelserne op ved nettet. Der er altså forskellige af de gode mixdamer, som kommer hurtigere rundt, end nogen gør. Begge par skal spille med i Ballerup i slutningen af august. Gro og Kim kvalificeret som det 6. bedste par. Tyskerne 11. bedst. Altså nok til at give en billet til VM i Danmark. Men altså med de resultater, med det her resultat her, så kommer tyskerne måske også tættere på en seedning også. Seedning. Verdensranglisten i placering på verdensranglisten i begyndelsen af august eller sådan noget lignende. Jeg kan ikke huske en af dagene i begyndelsen af august. Det er 2 gange, han lige får slået ned på Michel, som ellers er en udmærket defensiv. Men variationen gør det. Det er et godt billede, det der. Ja, prøv at se, hvor god balance han er i. Ja. Selvom han trykker igennem. Og der er ikke andet et par Grand Prix Gold turneringer tilbage, som kan give point til verdensranglisten, og der er sikkert nogle af spillerne, der stiller op, hvis de kan se, at de kan få glæde af at skabe et fornuftigt resultat. Ja, den i Taiwan er jo faktisk forholdsvis stærkt besat. Ja, på nuværende tidspunkt. Det er ikke nødvendigvis sikkert, at alle stiller op. Tilmeldingen er stærk. Ja. Jeg tror, det kommer meget an på, hvor man står hen på verdensranglisten. Og hvor mange point man har ned eller op til dem, som ligger i nærheden. Han spiller altså godt på. Han spiller lidt i et andet gear end Fuchs, han gør lidt mere, lidt skarpere. Han er dygtig til at trykke og holde angrebet og til at spille bolden rundt. Det hvor hurtigt han kommer fra side til side der. Det er virkelig godt. Og det er altså målet og midlet mod de 2 tyskere. Det er, at man er hurtig nok til at flytte sig rundt og holde bolden nedad på dem, så forsvinder noget af det, de ellers er rigtig gode til.
Hun har ikke været særlig overbevisende indtil nu, synes jeg, Kim. Hun har ikke rigtig været farlig ved nettet, og hendes defensiv har heller ikke sådan kørt optimalt. Og fik jo altså en fremragende start, de to koreanere. Men stille og roligt arbejder tyskerne sig ind i det. Og jeg er ikke sikker på, at det der glade spil, det er nødvendigvis noget, der vil komme til at ramme koreanerne. Nej, men specielt ikke, hvis hun bliver stående. Altså, hun bakker, og så duer det ikke. Men hvis hun rykker fremad, så kunne det jo godt være, men det gjorde hun altså ikke. Hold da helt godt, hvor det godt. Så eksplosiv er han. Og alligevel så tager han bare farten af den. Øj, og så til. Og så hurtigt en mand som Fuchs, der slet ikke engang når at blinke. Det er et fabelagtigt slag. Fabelagtigt godt. Hun er glad for den tid. Det er tæt på det første gode slag, hun har slået i sættet. Jeg var lige ved at sige, Ko han fører over Fuchs og Michels med 17-15. Jeg tror, det er vigtigt, at tyskerne de prøver at få Kim Hanar ind i spillet. Se, der kommer hun altså tungt rundt, ikke? Altså, det er mærkeligt, fordi når man ser hende spille i damedøben, så virker hun meget bevægelig. Se den der. Så virkelig lidt stundet. Ja. Service over. 19-16. Ja, ser vi også, at der er forskel på at møde et thailandsk par, hvor halvdelen af den gider. Og så er der forskel på at møde et koreansk par, hvor den ene er god, og den anden måske godt gider, men ikke lige rammer den. Det er bold, der er helt op, han har været god. 4 sæt bolde til Kim og Ko. Og problemet for tyskerne er jo, at de kan jo godt lide det der tryk. De lægger den jo ikke ret tit blødt til mod nettet. Og det vil sige, at de får ikke Kim ind i spillet. Det er så faktisk rigtig godt kommet op der, 21-16. Jo, men altså, på den anden side må man også sige, at hvis hun ikke kommer op til den, ikke, så er det jo heller ikke, altså så er det jo dårligt. Så det er ikke noget godt slag, han slår Fuchs. Nedefra og op til nettet, hvor der står en dame. Men at dømme ud fra det, du sagde for 3-4 bolde siden, så er det vel på dagen godt klaret af Kim Hanar? Jo. Asiatiske mester er nu 2013 i 2 koreanere, og altså lidt arbejde med for 2 tyskere, som stadigvæk altså jagter den helt store titel. Det er deres 3. superseriefinale. Også i finalen i French Open for 4 år siden. Altså i Japan for 14 dage siden. Og spørgsmålet er, om vi er i gang i en lille optur for tysk mix. Ja, men eller om de bare har ramt en lidt heldig periode. De har ramt en god periode. Ja. Altså, kom hjem fra Lysten-turen med 2 finalepladser. Det er 3 turneringer. Det er absolut rigtig godt. Skal vi altså se, at der også har været tid til lidt hygge. Blandt andet i den kinesiske lejr. Så kan man måske begynde at tænke over, hvorfor de ikke står i finaledagen, når man kan se, at der også har været tid til sightseeing.
skal det her selvfølgelig være usagt, om det er først efter, at de er blevet kylet ud af turneringen. Er det, så synes jeg da også, det er den eneste rigtige måde at bruge tiden på. Du kan ikke sidde inde i alt hele tiden. Skal de hjem og træne måske? Man har ikke fået Malaya, Indoneser, danskere. De er udmærket godt ved, hvad der venter dem i de kommende uger. Så det gælder om at nyde de få timer af det i gåseøjne normale liv, der er, inden vi når på Asiaterne slut september. Ja, det skal blive spændende at se, hvad det er, der kommer til Danmark Open. Fordi det er en hård tid, der kommer. Altså, de kommer jo. Spørgsmålet er, hvad det skal de jo. Med. Ja, præcis. Det er jo så heldigt, dygtigt, kan man nu vil kalde det, at det må Open jo stadigvæk er en premier. Så er der en år endnu. Det betyder, at verdenstoppen skal stille op. Og man kan sige en ting, jeg tror, man næsten kan garantere. Det er Lindan. For eksempel i sæsonfinalerne. Ja, så kommer han. Ja, det tror jeg også, han gør. Og så er han nødt til at gå efter og så også fordi han skal ikke spille VM. Altså, det tror jeg også. Og altså, slutningen af juli, begyndelsen af august, der er der Commonwealth Games. Og Commonwealth Games, det er de gamle engelske kolonier. Og topspillerne, vi taler om her, det er Malaya, Inder, som er, skal man sige, de hårdeste. Selvfølgelig også englænderne. Men der er kun et kop, som har nogen betydning i verdenstoppen. Der viser hun lidt, hvad hun kan. Ja. Så tøver hun så godt nok på det efterfølgende slag. Men det er jo igen det her med, at de vil jo meget gerne have, at Ko han tager den, så hun kan komme frem. Og så slutningen af august, så er der så VM. Og så i september, der er der så Asian Games, og det er jo alle asiaterne, der skal til det, og det er altså noget, der er stort. Det er rated i meget højt ude i Asien. Det hedder vel OL Asian Games VM? Ja, det gør det. I den rangering? Ja, det gør det. Og det vil sige, at for Lithium Weight er det 3 store turneringer inden for 2 måneder. Halvanden måned måske. Ja. Det er i starten af august, mener jeg, at de spiller badminton-delen i Commonwealth. Så det er hårdt, så jeg tror ikke, vi skal regne med at se ham på toppen til Danmark Open. Så er der sådan en som Simon Santoso, som jo sandsynligvis ikke skal spille VM, og Lindan skal ikke spille VM og sådan noget. De kommer så til gengæld jo så til Danmark Open. De skal måske spille Asian Games. Så kommer de jo nok rimelig skarpe til Danmark Open, så det... Ja, så er der vel også en, man ikke skal regne... Altså, man ikke er nødt til, man også gerne vil regne med i det her verdensspil efterhånden. Janne Jørgensen kommer også til Danmark Open. Det er definitivt sikkert. Han har haft en forrygende periode på det seneste, så sent som i sidste uge. Det kan man ikke tage fra og kun rose for. Nå jo, man har heller ikke det samme program jo. Altså, han skal jo ikke spille Asian Games. Så han kan også godt komme i en superform til Danmark Open. Ja. Men det jeg synes, der var... Det drejer sig om her, det var lidt, hvem der kommer i form til Danmark Open. Jeg tror, mange af kineserne, koreanerne, japanerne, jeg kan ikke forestille mig, at de kan holde formtoppen. I 3 måneder? Ja, i så lang tid. Altså, ja, det er måske ikke 3 måneder, men det er VM, Asian Games og Danmark Open. Det er på lige under 2 måneder. Det er 3 store ting. Så der må være nogen, som ikke er helt på toppen der. Og det giver jo så andre en chance. Ja, for altså, tager man de danske briller på, så er det vel danskernes chance. Ja. At sige det som det er. Ja, altså nogle af dem, som ikke skal med til VM, ikke? Som vi nævnte, Lindan og Simon Santoso. Som det ser ud lige nu i hvert fald, er Simon Santoso ikke med. 4 på reservelisten. Jeg fik det at vide i går, han rykker også som 3'er. Kommer et afbud.
Der er stor forskel på et koreansk par i offensiven og et koreansk par i defensiven. 4-all. Og vice versa. Tyskerne, det er meget lige. Ja, det må da ikke gå ud. Service over. 5-4. Det kan man jo ikke klandre ind på, det der, man ikke kan få den tilbage. Det er Service godt over. trykket af Fuchs her. 5-all. Godt nok reageret af Ko, men det er svært at løbe tilbage samtidig med, at man skal samle op. Tyskerne er altså noget bedre med her fra start. Andet sæt. Jeg synes, de lider lidt efter løsningen. Service over. De to tyskere. 6-5. Man kan tydeligt se, at de får ikke lov at styre spillet. Vandt 3 turneringer sidste år. Tyskerne på europæisk niveau. Bitbo, London og Dutch. Service over. 6-all. Play. Og lidt hurtigt fejl for Fuchs. Service over. Endnu en gang. Koreansk føring. Michael. Big it. You're taking too long. The play must be continuous. You're taking too long. Tysk høflighed her, hva'? Siger pænt undskyld. Men hvorfor siger man undskyld for noget, man gør bevidst? Ja. Svarer til en fodboldspiller, han siger undskyld, når han har savet en mand midt over. Ja. For at undgå at få en advarsel. Godt ikke. Giv mig der. Se, så kommer hun ikke ind. Der kommer hun der. Se, hun tumler rundt, ikke? Altså, hun er ikke så hurtigt op på nettet. Og hun får ikke så fat i så meget deroppe, som de gode, som Christina Petersen og Sao Xiong-Lai og sådan nogle der. Majin. Over på Fuchs med den. Jeg tror, der er røget streng. Er der det? Så kan der ikke dø mere returneret. Kan det? Hvis der ikke er røget streng. Jeg synes, det lød som om, at den ryger undervejs. Ja, det gør det også, ja. Spillet. Det er rigtig godt spillet. Der kommer en challenge fra koreanerne. Flot spillet af Fuchs. Og det var derfor, de blev ved med at spille på ham. Jeg kunne heller ikke forstå det, fordi det så helt tosset ud. Challenge unsuccessful. Jeg tror, han kunne blive ved med, at den kunne holde. Service over. En rigtig crowd pleaser, Michael Fuchs. Så man kan ikke lade være med at holde af det lidt. 7-all.
er vel egentlig bare Tysklands svar på Joachim Fischer. Play. Ja, så han skulle bold. Den kætter over strengen af sproget. Ja. Service over. 8-7. Taget ko. Det er svært, når man har vundet bolden, som tyskerne har. Da Peter Mitchell slår den, så tænker de begge to, den er vundet. Så er det svært at komme tilbage. Jeg synes, han har spillet en forrygende kamp. Han har spillet fantastisk flot ko. Det er typisk, de vinder en lang duel. Tyskerne. Så laver han en servefejl. Så vinder koreanerne en god bold, og så smashfejl. Det var jo sindssygt. Altså. 11-7. 4 op for tyskerne. Altså, det er 3 håbløse fejl, han laver. Fuchs. Det er jo ikke engang under pres. Det er jo bolde, som... Altså, det er virkelig skidt. Thank you, players. Play. Der skal minimeres lidt i fejlene, hvis tyskerne skal have en chance i den her kamp. Service over. 8-11. Og de nærmer sig altså med en sejr her kraftigt. The Adcocks, de her to koreanere, lige nu er de 9.700 point efter Chris og Gabby Adcock. En sejr her giver 9.200 point, så skal der selvfølgelig fraregnes lidt. Men de skal altså også en tur til Taiwan, hvor de er først til seedet. Kimonaga og Gosoyeon. Man kan vel også tillade sig at sige, om man ender som nummer 5, 6, 7 eller 8 på verdensranglisten, når vi når til seedningen til VM. Det er vel lidt i bund og grund lige meget. Ja, det er helt ligegyldigt, det er jo ikke det. Men det er ikke derfor, de skal tage derud. Ja. Man skal som regel være nummer 5, før man bliver nummer 4, ikke? Altså hvis man skal fremad, så er det jo det, de går efter selvfølgelig. Men seedningen til VM har ingen betydning overhovedet, om du er 5 eller 8. Og man alt andet lige med det program, de skal have, asiaterne, som vi også har været inde på, så er det måske meget fint. Også bare en turnering i Taiwan, selvom man er tilmeldt. Hvis man kan se, at man ikke kan nå en fjerde seeding. Ja. Som vi men det kan da sagtens være. af.
Men det kan da sagtens være, kan det godt være alligevel, de stiller op. Og så derefter, så går de i gang med at træne hårdt. Det kan også være, at de træner hårdt inden, og så bruger det som nogen, der i den grad har ramt toppen i dag, eller en af dem. Ko Sung-Jung har overmatchet de 3 andre spillere på banen, og Fuchs, han laver bare fejl på fejl på fejl. Der kommer ikke rigtig noget godt. Kim Han har også spillet sig op i anden sæt, men hun er også kommet mere med i spillet, så det kan jo også være i første sæt, fordi hun slår ikke ret mange gange til det, og så er det svært lige pludselig skulle gøre et eller andet. Men i anden sæt her har hun været meget mere til stede. Det er bare sjovt. Han står med hånden op på. Fuchs han kylder den bare afsted. Svipper på den, og så vinder de den alligevel. Siger lidt om, at koreanerne måske lige har 10% ekstra i posen. Ja, han laver mange fejl, Fuchs. Den der også, ikke? Men vi ser den nok næppe grædende. Mødtes jo altså i kvartfinalen i Japan, de her sikkert 2-sæt sejre til tyskerne på 21-12, 22-20. Han slår selvfølgelig. Det var virkelig godt, at det spillet allerede der Kim Han har. Fantastisk reaktion, hun havde der. Den der. Og den er flot, den ligger. Det kan man altså ikke bebrejde inden. Nej, der vil han lidt for meget uden at gøre noget. Ja. Hvad med hjælpe hende? Play. Det gør hun næsten hver gang, den der. 16-18.
Det er sjovt med Kim Hanar. Du kan altså ikke... nu sagde hun noget. Det er altså ikke tit, hun siger noget. Nej. Og hendes ansigtsudtryk, det er det samme næsten ligegyldigt, om det der sker det ene eller det andet. Jeg synes også, de spiller den op til ham, hvad det er. Men prøv lige at se, hvor han kommer fra. Skal altså alligevel flytte dig. Jo, selvfølgelig. Men altså, du snilt at give den der 1,5 meter mere, uden der var sket noget ved det. Ja. Men det er jo det her, man prøver, i en mixstue prøver man ofte mange gange at løfte sådan, så den er svær at komme ind under, men det kunne han altså sagtens her. Det kan man godt argumentere for, at det var Birgit Mitchell, den der. Ja. 2x21-16 virker alt andet end usandsynligt, og er så den første koreanske sejr i mixed-double siden Swiss 2010. Altså får de dog 17 som minimum. Service over. 17-20. Michael. Der skal ikke meget, den mangler. Uncle. Men den bag om ryggen. Det er bare sjældent, man vinder den. Den duel. Der skal 3 gode server afsted fra Fuchs. Så må de ikke lave en eneste fejl. Og det har man i hvert fald, hvis man sidder i min stol, lidt svært ved at se, at det kan lade sig gøre. Ja, jeg tror ikke, han har fået 3 point på sin serv her endnu. Det får han heller ikke her. 21-16, 21-17. Koreanske vinder af den første Superseriefinalen nogensinde spillet på australsk grund. Og altså første gang i 4 år, at Korea tjekker ind i mixed double på Superseriescenen som vinder. Og ligner en vinder, ikke? Jeg tror, alligevel. Helt fantastisk stilansigt, du har. Men de her to kan, for at give et ekstra gram af trænerbænken, kan godt være fint tilfreds. Ja, trænerbænken er jo hans her, der marker Schøfler den ene af dem, ikke? Så... Men de kan godt være tilfreds. Altså, det er 2 meget flotte uger. Man er aldrig tilfreds, når man tager sådan en kamp der lige efter hvert fald. Men når man tager hjem i flyveren, det mod flyveren, ja. Så kan det godt være, det er okay, men vi ser 2 af de her par, som man kan komme til at stå med i en kvartfinale til VM-sten. Jeg synes ikke, at koreanerne, de er en sjov modstander. Nej, Men jeg vil sige, at altså Kim Hanar spiller sig op, men hun er stadigvæk en spiller, man godt kan arbejde lidt på. Ja, så gælder det vel lige præcis om at ikke at gøre det, som er nu. Selvfølgelig den her duel, han så vinder Fuchs. Men undgå at få lagt de her bolde ned til kort, så man kan komme ned og slå på. Han slår som en hest, han sparker. Ja, men det er også det, at du skal have hende ind i spillet. Det er jo det hele drejer sig om. Men mens vi venter på at få på Foliesten VM i den sidste uge i august. Et bud på en vinder og et par outsider i mixrækken. Altså, jeg synes, mixrækken, den står jo til at blive vundet af de top 4 parerne, fordi de er markant bedre end de andre, synes jeg. Nu spillet god fint her, men er alligevel ved at holde fast. Så vil jeg sige, at jeg tror, at som 2 ved meget, Lilian Nazi måske er dem, som står som favoritter, og så kan de 3 andre være outsider. Så ingen dansk guld, hører jeg også, du siger. Nej, jeg tror ikke. Jeg har ikke nogen rækker, hvor danskerne er favoritter. Hvis vi kan få et par medaljer, så synes jeg også, vi har gjort det godt. Og er man først i semifinalen, og det er så tæt, så kan vi jo se gennem sæsonen, at det er forskellige parter vinder. Altså,
alle top 4-parerne har vundet. Sushen Majin, Sanang og Sao, så tog vi meget Lilian Natsir og Christina og Joachim. Ja, det er faktisk lidt sjovt, hvis man kigger på det. Sanang, Sao, Chunlai, Fischer, Pedersen, Natsir og Mata har alle sammen 2 sejre i år. Ja. Sushen og Majin har en enkelt. Og nu har Kim og Gose også en enkelt. Ja. Og den danske hjemmebane må man vel heller ikke undervurdere. Nej, jeg tror faktisk også, det er sådan, jeg skal se det. Altså, jeg tror også, at Santoria Amat og Lilian Natsir, altså Sanang og Sao Chunlai og Christina og Joachim, det er nok dem, jeg ser som. Og så kan Sushen og Majin og Ko og de kan så stå og prøve at se, hvad de kan få ud af det. Men det er klart, får man Ko i en kvartfinale, det er jo ikke så sjovt. Ladies and gentlemen. Ja. Det er da meget hyggeligt, det her. Jeg ved ikke rigtig, jeg synes ikke, Kim hun ligner en, der synes, det er specielt betryggende. Men der kan selvfølgelig også være nogle kulturelle forskelle på, hvad man gør og hvad man ikke gør. Hvad laver Spaceman? Jeg synes nu, det ser ud som om, at de er fint tilfreds under omstændighederne. De 2 tyskere. Altså 3. gang, at de ender som nummer 2 i en superserie. Første gang i Frankrig for 4 år siden. 3,5 år siden. Og altså så i Japan og Australien på den her 3 ugers tur. Ko Sung-jung og Kim Han-ah altså vinder af Australia Open 2014. Det er også lidt halvhistorisk ved at være de første til at vinde en superserie nogensinde her på disse kanter. Vi har 4 kampe til at fortsat, og den næste, den står i damedobbelt. Det bliver en kamp imellem Kina og Japan. De olympiske mester Chang Qing og Sao Chunlai imod de forsvarende mester fra Japan Open i år. Matsutomo og Takahashi, de lige efter en kort reklame her på TV3 Sport. Der er en bil, der er død på grund af jer. Fatter du det? Fatter du det? Kan du stole på mig? Er I glad for dig, hva'? Liv stærkt i biografen 26. juni. Giv nu for en chance. Se børnenes yndlingsfilm og serier. Også selvom der ikke er internet. Prøv Viaplay en måned gratis. Oplev dit nye tv. Hvorfor skal det være så svært for folk med ordentlig økonomi at ansøge med lån? GE Moneybank har gjort det helt nemt, enkelt og meget billigere, end du tror. Hos GE Moneybank kan du nemt og enkelt få et privatlån. Du valgte ikke en smartphone for at bekymre dig om taletid eller dækning, men for at være med. Telmore har lavet en helt ny type mobilabonnement, der inkluderer verdens bedste serier. Ubegrænset musik. De bedste bøger og magasiner. Og masser af underholdning og gode film. Telmore Play. Mobilabonnement plus verdens bedste underholdning. Prøv første måned nu for kun 99 kroner. Se mere på telmore.dk. Meget mere for meget mindre. Cherrytomater 5 kroner. Hattingbrød flere varianter 5 kroner. Kikser og kagemarked frit valg 5 kroner. Australsk vin 3 liter flere varianter 89 kroner. Fresco Twister Lasabis 5 kroner. Åbent alle dage fra 8 til 21. Det er meget mere Rema 1000. Der
en ny bobleheks i byen. Ny heks, nye tricks. Bobblewitch 2. Download nu. Prøv HBO Nordic i 14 dage. SMS HBO til 1961 og få din værdikode. T. Hansen, Danmarks største webshop, garanterer. Bestil i dag, leveret i morgen, ellers er det gratis. Bestil i webshoppen eller i en af vores 76 butikker. Lige nu har vi fantastiske tilbud for Thule. For eksempel den mest populære cykelholder til kun 19,99. Det er Danmarks skarpeste pris. Eller spar 10% på alle Thule tagbokse. Eller for kun 3,99. Vores bedst sælgende cykelholder, også på Thule. T. Hansen, vi har alt til ferien. Nu kan I få et familieabonnement, som bliver billigere jo flere I er. Vælg for eksempel et abonnement med 1 GB data til 179 kroner om måneden. Så koster det andet abonnement 129 om måneden, og alle øvrige abonnementer 79 om måneden. Så kan I bare fyre den af. Med Fri Plus Familie får I alle sammen fri tale, sms og MMS. På Telenor.dk kan I se alle mulighederne og tjekke, hvor meget I kan spare. Oplev Fri Plus Familie på Danmarks stærkeste netværk. Hvad vil du helst have? Bil med venterabat og retten til at vente på den i månedsvis? Eller 5.000 kroner i lynleveringsrabat på din nye Seat Mii plus 4 års fabriksgaranti? Snup en Seat Mii til kun 79.900. Seat, kør smukt. Prøvekør en Seat Mii, få en stor oplevelse og få The Lego Movie DVD med hjem. Vi kører mobilstil uden dyr, så nu er der råd til både kaviar og drikkevarer. Pimp mobilen med 7 timers tale og hele 7 GB data for kun 99 kroner per måned for altid. Oyster, det er bedst til prisen. Oyster. Måske vil du bo på et 5-stjernet hotel. Måske vil du bare have den billigste seng. Måske vil du flyve direkte. Måske er det vigtigt at have mere at shoppe for. Momondo viser dig vejen til det billigste, hurtigste eller bedste fly og hotel. Så start din rejse nu på Momondo. Stay curious. Fyld din sommer med film. And I thought you didn't believe in magic. Med Viasat Basis får du hele 14 af de mest populære Viasat til kun 199 kroner per måned og fri adgang til over 1000 film. Bestil på Viasat.dk. Lige nu der lærer jeg rigtig meget hele tiden og forbedrer mig hvert løb. Den går til højre og venstre, ligesom alle de andre baner, så der er ikke stor at sige om det, men jeg glæder mig til at komme ud og køre, men det gør jeg hver gang. Ja, der er så meget at ligesom vende sig til. Jeg bliver bare bedre til alting hele tiden, og få mere styr på det, og bliver mere, et med bilen. Kevin Magnussen i det britiske Grand Prix, direkte på TV3 Plus og via Play.dk. Formel 1-programmet præsenteres af Business Danmark. Verdens fineste turnering, Wimbledon. Direkte på TV3 Sportskanalerne og via Play.dk. Det er faktisk udmærket. Så skrives der historie. Kevin Magnussen så i armen i vejret. Ud af sengen, nu kommer han. Ja, det er rent styrke
Korea nappede den første sejr her på gulvet i Sydney. Det gjorde de i mixed-up. Nu skal vi finde ud af, om Kina eller Japan tager nummer 2. Det er verdens nummer 8 imod verdens nummer 3. De forsvarende olympiske mester, Changqing og Zhao Xunlai, som jo desværre sendte Camilla Rodjul og Christine Pedersen ud i går efter 22-20 i tredje. Og prøv lige at se de tre kampe, de har været igennem. Det er 3x3 sæt. Det er 21-18, 21-19 og 22-20. Så Sten Skovgaard, når vi kigger på det, så en 2-3 sæt, eller en 2-3 point sejr i tredje sæt til de to kinesere. Det er vel ikke det mest ukvalificerede bud, vi kan komme med i dag. Nej, så et gennemsnit på 75 minutter. Ja. Det kan godt blive en lang omgang. Ja, men en gang imellem, så skal traditioner jo brydes. Og de er altså op imod Matsutomo Takahashi, som vi kan se, det er 9. gang, de mødes 6-2 individuelt til kineserne. Men japanerne, måske det mest formstærke par i damedobbelt lige nu, vinder Japan Open og får deres første superserie-sejr endda på hjemmebane. Det gør den jo ikke mindre god. Men de har måske ramt det, de skulle nu. Og lige på det der stik ind og sige, jamen det kan faktisk godt lade sig gøre for os også at vinde en superserie. Ja, det er helt klart. Det har sikkert givet dem et rygstød. Så jeg tror, det naturlige er selvfølgelig, at jeg vil kinesisk, men jeg tror faktisk, jeg vil gå efter japanerne her og sige, at jeg tror, de vinder. Selvfølgelig en chance at tage, men på den anden side, så synes jeg, at de her to, de spillede godt i går, men så stadigvæk med fornemmelsen af, at Christina og Camilla, den kunne de skulle næsten også vinde. Og jeg synes, at de to, Matsutomo og Takahashi, jeg synes faktisk, at de er så gode, jeg tror, de napper den. Har performet mere end bare almindeligt fornuftigt i år. Matsutomo Takahashi har været i minimum kvartfinalen i alle de turneringer, de har spillet. Nåede en finale i Malaysia, vandt German, semifinale over England, semifinale i Singapore, vandt jo også så Japan. Okay, så får de så ud i anden runde i Indonesien de sidste uge, skal så lige med, men igen det her med at vinde en turnering, og så finde det mentale overskud til at fortsætte. Specielt når det er den første. Det, der måske ikke er talt, eller det, der taler til kinesernes fordel, er, at japanernes angreb er ikke lige så giftigt som Christina og Camillas. Til gengæld så så er det lidt mere, altså de laver heller ikke så mange fejl. Ikke fordi Christina og Camilla lavede mange fejl i går overhovedet ikke, men det er jo det, der, hvad kan man sige, det som gør forskellen. Og det, der bragte kineserne ud af stilen i går, det var jo netop, at Christina og Camilla spillede i perioder en rigtig, rigtig god kamp det meste af tiden. Det eneste korte saver. I forhold til, hvad de gjorde, så var det måske endda anderledes. Nej, det var endda anderledes. Sletter lige det måske, kan jeg høre. Ja. Det var dårligt taktisk i min verden. Jeg ved godt, at man ikke altid kan sige det, og man er også nødt til at flytte modstanderne, og det gør man med den høje serv, men når man får den lige i hovedet med det samme, så modstanderne ikke bliver overrasket, og man ikke kan stille noget op mod den, så var det helt klart et forkert valg. Jeg tror ikke, at de skal satse på at bare kan parkere sig nede midt på banen, og så spille defensivt herfra, japanerne. Nej, men det er Matsutomo, den hun laver der, ikke? Altså, hvis man står ved nettet og trykker, og den går opad, så har man altså en udfordring. Og den der gjorde det også.
gjort til gengæld ikke. Det var godt lavet af hende, men godt samlet op af Chen King. Og det. Og japanerne har så også det, som de er bedre til end Christina og Camilla, det er jo det her med at holde bolden i gang. De vil gerne angribe, men de har også kolossal tålmodighed, så de kan få lavet nogle rigtig lange dueller, og det gavner dem også. Der kan man se, hvad de mangler lidt. Fysisk råstyrke. Der kommer en super god overspilning på Zhao Xunlei. Men Matsutomo kan simpelthen ikke gå den ned. Nej, det kunne de danske piger i år. Det er forskellige spillestil, sådan er det. Ja jo. Ret så rutineret de to kinesere, også set i kinesisk perspektiv. 27 år gamle begge to. Fylder begge 2 år her i midten og slutningen af august. De her to lige lidt yngre. Takahashi 24 og Matsutomo 22 år. Skulle de måske ikke have byttet catcher der? Matsutomo. Nej, indtil i dag, så når folk har byttet catcher og skal serve, så har der lavet servefejl. Ja, det er der. Four. 86, 63 og 73 minutter. Godt kommet ind. Jeg synes, det er præcis det, de er blevet til. Og det er præcis det, de er blevet bedre til, japanerne. Det er, at når chancen er der, så går de efter den. Der synes jeg, at i starten, da de spillede sammen, at de kunne godt angribe, men de var ikke nær så vedholdende, som de er her. Det er super godt spillet. Der synes jeg, at de har fundet en fantastisk balance mellem det at være lidt afventende og lidt smule defensiv, og så også være offensiv, men også gå efter vinderen. Det er specielt det sidste, som har gør en forskel. Over. 5-7.
ikke være så mange af i en kamp, og så kommer man hjem i en dyb depression. 7-all. Det er stærkt spillet. Og de holder bare ved. De to kinesere. Play. Saratoga. 8-all. Nogle alvorlige nogen, når der har haft op ved nettet. Ja. Bedste Matrix-stil, hun får lavet den der. Saution Lai. Og det virker bare som om, de ikke har, hvad der skal igennem for at komme igennem defensiven altid gange nok. Og slet ikke til også at kan holde kineser. Nå, de laver for mange fejl jo, så det er jo det, der er problemet. Specielt med Tum op med nettet, som står først slår i nettet, og så slår hun ud på baglinjen, og det kommer man jo ikke ret langt med.
不是你们后场直接选点杀太多，他都是摆两边，你们轮不起来。你先找位置起来，然后点。 20 seconds. 20 seconds. Thank you. Coach. Eleven, 9. Play. Finaler, der er ved at huske det helt store. Det var en standard kinesisk kamp. Madina Chang, som jo altså trak sig umiddelbart efter mixfinalen. Madina, som jo angiveligt fik en mindre skade i forbindelse med mixfinalen. Men Super Series-ejerne, det er jo ikke fordi de er sådan stået på stribe herinde for det seneste års tid for kineserne. Vandt Singapore sidste år på det her tidspunkt. Altså så Indonesien i sidste uge. VM bronze i 2013. Over. 10, 12. Thanks. 11, 12. Play. Over. 13, 11. Over. 12, 13. Over. 14, 12. Men han har meget svært ved at lave pointene selv, synes jeg. Takahashi og Matsutomo. Og det der spil, det er kineserne mindst lige så gode til, som japanerne er.
Så holdt den i gang, og så kom en kort variation. 12. Men det er en kamp, som er lige så tæt, som vi kunne forestille os. Og der får hun altså fat på den. Matsutomo. De er altså lige lidt efter. De kan ikke rigtig komme op og få kontakt. De der 1-2 point efter hele tiden. Og det er ikke vejen frem mod kineserne. Nej, det der med at bakke, så ved man, at så bakker du ud over banen lige pludselig. Vi ser igen. Takahashi kan simpelthen ikke få... det er godt helt over det der Changqing. Takahashi kan simpelthen ikke få slået vinderen. Nej. Og den kommer ikke fra Matsutomo. Nej, hun skal have den spillet op til sig op i nettet, ikke? Eller også. Man kan tydeligt se, at kineserne, de er ikke en bange for dem. Med god grund. De point, der kommer, det er dem, der kommer på den her måde. October 15-17. De bliver for stillestående, japanerne. October